Hey, har I nogensinde hørt om bitcoin? Mit navn er Sonny Kegar, og jeg er tryllekunstner, triktiv og tankelæser. Og jeg vil glæde mig til at komme og tage fusen på jer til jeres fredagsbar. I vil opleve manipulation, tankelæsning. I vil opleve, hvordan jeg kan stjæle et ur på bare 2 sekunder. Og I vil vise jer visuel trylleri. I kan booke mig via Showbusiness Danmark. Jeg glæder mig og hold på at have briller.